Hvad så sammen, velkommen til vloggen, og for i dag skal jeg simpelthen for første gang i 100 og en madpakke ud at se fodbold herude på MCH Arena. Det er FC Midtjylland, der møder Randers FC. Det er topopgør, det er nummer 1 mod nummer 4, så vidt jeg husker. Ja, det må det være 1 mod 4, og ja, vi håber på, at de tager sejren. SK vandt jo i går, så lad os håbe, de trods alt også får sejren.
Ja, 0-0 ved halvleg. Det har ikke været nogen specielt god første halvleg for Midtjylland, men nu håber vi, at vi får åbnet for målbønden i anden halvleg. Ja, så skal anden halvleg til at starte 0-0, som sagt, ved pausen, og håber vi, at vi får en undmål af anden halvleg, fordi det har ikke været godt, men vi håber på det. Der er sat gang i anden halvleg. Kampbolden er sponsoreret af vores tidligere arkitekter, og dagens målbiger er fra Vibjerg SF. God kamp. Hold on! Hold on!
Yes, FC Midtjylland, I vinder 2-1, så det var nok dårligt. Men jeg vil bare tusind tak til Samuel Lager, så gør jeg mig selv, når jeg kommer ind.